Vision og mission er to begreber, der ofte bliver forvekslet. Men hvad er en vision og en mission egentlig helt præcist? En vision udtrykker din organisations billede af en ønskværdig, langsigtet fremtid. Så den handler dermed om din organisations fremtidige ambitioner. Med andre ord, hvad er det, I gerne vil opnå i fremtiden, om for eksempel 3, 5 eller 10 år? Lad os prøve at tage et kig på, hvordan en vision kunne lyde, for eksempel for et kræftsygehus. Her kunne visionen lyde: vi vil være national spydspids inden for behandling af kræft. Og vi vil, at vores patienter aldrig falder mellem to stole, men derimod føler sig holdt i hånden under et sammenhængende behandlingsforløb. Så her beskriver visionen altså, at kræftsygehuset har ambitioner om at blive førende inden for behandling af kræft, og at de tilstræber en fremtid, hvor patienterne oplever, at behandlingsforløbene er sammenhængende. En mission udtrykker derimod din organisations overordnede formål. Missionen siger altså noget om din organisations eksistensberettigelse. Hvad er det, I sat i verden for? Hvad er det, I skal lykkes med her og nu? Hvad er jeres kerneopgave? Så hvis vi fortsætter eksemplet med kræftsygehuset, så kunne missionen lyde: vi skal forebygge, at danske borgere får kræft. Vi skal helbrede de kræftsyge, der kan helbredes. Og vi skal give den bedst mulige sidste tid til de kræftsyge, der ikke kan helbredes. Så opsummerende, så kan vi altså skelne imellem visioner og missioner på følgende måde. Visioner handler om det, I gerne vil opnå i fremtiden, mens missioner handler om det, I skal lykkes med her og nu. Vil du vide mere om, hvad der kendetegner en vision? Vil du blive klogere på, hvordan en vision adskiller sig fra beslægtede begreber, som for eksempel mission, værdi og strategi? Og vil du vide, hvordan du kan lykkes med at lede med afsæt i en vision? Så kan du blive klogere på alle tre ting i min nye bog om visionsledelse.